Hej og velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asker, og i dag har jeg en lille interior video til jer. Det gik lige op for mig, at jeg faktisk skulle lave en video her til onsdag. Men det er så det, vi har i planerne her. Hvis I gerne vil se en tutorial på den her bygning, så er jeg også meget velkomne til at skrive det. I kan se på nummer her, at den hedder 4C. Så hvis I går ind og downloader banen, så kan I jo meget vel lige gå ind og kigge på de andre bygninger, hvis der er nogen der, I også kunne tænke jer. Og så bare lige skrive, jeg vil gerne se tutorial på. I det tilfælde 4C. Der er så tal for dem alle sammen. Men lad os prøve at hoppe ind i den. Jeg har nemlig lavet noget interior. Og det ser helt klart blevet med shaders på. Og det er også derfor jeg lige valgte at tage det på. Så her, når vi kommer ind her, så ser vi selvfølgelig først og fremmest smeden. Man kan ligesom forestille sig, at det er en smed, der bor her. Vi kan ligesom se på hans sværd, der hænger op på loftet. Skjoldet til pynt og... Og økserne og alle de her workbenches, som han ligesom har brugt til at smide sin våben. Nogle gange måske lægge dem. Men det er ligesom herinde i ovnen, at det er foregået. Og måden den her ovn er lavet på, det er at det her, det er rent faktisk en jack-o'-lantern. Altså det er bare en helt almindelig et græskar med lys i. Og det ser rigtig, rigtig flot ud herinde. Når der ligesom er det her genskin. Og... Der er ikke rigtig så meget at sige til, hvordan det virker, fordi det er jo, du kan se, hvordan det ser ud her, hvis du har en hel blok. Men gør man sådan her, så får du meget kraftigere lys, hvilket gør det sådan rimelig attraktivt. Nu vil jeg gerne have vist jer, at der var en armor stand her, men den er forsvundet. Den har den med at forsvinde en gang imellem, men så har han selvfølgelig lige sat sin rustning op her, som jeg havde så før. Der var også en anvil. Jeg ved virkelig... Åh, der... Okay, så han har ligesom alle de ting, han skal bruge til at smide med. Herinde putter han selvfølgelig alt jern og kulden og sådan noget. Vi kan forestille os, at det er en rigtig varm ovn. Så kan vi gå længere op. Vi skal faktisk lige lægge mærke til hvordan taget er lavet. Det har jeg også brugt lidt tid på. Okay, så når vi kommer op her, så kommer vi op til den første etage, hvor der ligesom finder ting sted. Ligesom bare den første... etage her, hvor ham her person bor. Man kan godt mærke, at han er enlig måske. Fordi der er nemlig kun en enkelt seng. Det kan selvfølgelig laves til to. Men han er nok... man kan sige, at han er smeden i byen. Så han har en del penge. Han er ligesom den eneste, der har det job. Han har ikke nogen konkurrence. Nogle gange kan han for eksempel sidde heroppe og kigge ud over de andre bygninger. Ej, hvis vi forestiller os, det er inde i by eller andet. Han har måske udsigt over et eller andet, noget vand eller sådan noget. Så han sidder nogle gange her og tænker. Så han kan ikke tænke over lyd, fordi det er svært at lave smaderiarbejde i forvejen. Så har han selvfølgelig sin kakkelovn, eller hvad man nu kalder den slags. Og der har vi selvfølgelig noget, der går op og det hele. Vi har en lille skorsten, kan man sige. Eller sådan, ligesom til at få røgen væk. Der kommer selvfølgelig også lys ind, når du putter kul i. Vi kan se, hvordan vi har sat nogle gryder og sådan noget frem, til når han nu skal lave mad. Det kan godt være, at han har nogen til at gøre det for sig. Jeg ved ikke, hvor almindeligt det var almindeligt mad dengang. Det tror jeg nemlig ikke, det var. Så har vi herover en lille disk, hvor du kan skære kød og sådan noget. Og så nedenunder har vi så en masse vin. For han er glad for alkohol, kan vi forestille os. Det er hårdt at smide, så han skal slappe lidt af. Måske er han sådan en festholder, det kan ikke vides. Også, altså ud over det. Så har vi selvfølgelig sengen, som vi så før, ikke noget særligt. Vi har vores lille skab, hvor han opbevarer en masse ting. Lad være med det der, shaders. Der er rimelig mørkt i det her rum, vil jeg bare lige sige. Det kan ikke komme udenom. Så kommer vi herop, der er bare en chest. Og det, den her del af huset er ligesom noget, som jeg ikke rigtig har forberedt så meget. Men der er jo i hvert fald, man kan sige, der er jo i hvert fald mulighed for, at man har det her område. Så det er tårnet, hvor han kan kigge ud. Han kan da kigge ud til sin skorsten. Wow, sikkert et syn. Og så kan han, ja, han kan ellers bare nyde en god udsigt heroppe. Det er jo, okay, skyen er lidt højere op, end jeg havde regnet med. Men det er ligesom det hus, jeg har, eller det interior, jeg har bygget til det hus. Jeg synes også, I skal lægge mærke til loftet. Fordi det er ikke bare almindelig loft, der er ligesom puttet noget masse på her. Jeg kan nok se, at der er ligesom... vi kigger bagved her. Det, I ser her, det er ligesom de blocks, der er udenpå. Hvis jeg skal forklare det yderligere, så vil jeg give jer det her eksempel. Fjern det der.
kan se, hvordan der er bag ved det her sten, det her cobblestone, der er der ligesom de her blocks, ikke? Og bag ved dem yderligere, der er så de næste blocks. Så det er, altså, mit tip til jer ville jo så være, hvis vi skulle lære noget ud for det her, det var, at man kan putte mere lag i, så får man en rigtig flot bygning med noget, ja, med noget mere lag, kan man sige. At det, for eksempel har vi på ydersiden en masse cobblestone, så kommer der det her træ, og så inde bagved kommer der endnu mere træ. Så det er jo interessant, kan man sige. Jeg har også lige lavet tårn til den her bygning. Jeg har også lavet en anden version af de her gotiske huse. Vi ser her en anden, som træder lidt mere ud, men jeg tænker, at hvis jeg skulle lave en tutorial, så kan det lige så godt være med tårnet også. Dog ikke med interiør, det er altså ret krævende. Men det var egentlig slutningen på denne video, og jeg skal nok love, at der kommer noget viking, viking-videoer snart. For nu har jeg lavet rimelig meget gotisk her for tiden. Det kan godt være, at jeg måske laver en tutorial på den her mølle, tænker jeg. Ja. Den kunne jeg godt tænke mig lige at få ud af verden. Lige nu sidder jeg bare og spotter alt det, jeg har tænkt mig. Men det er jo okay, kan man sige. Jeg har tænkt mig at fortsætte på min atmosfæreserie, fordi jeg er kommet lidt videre, og det er blevet spændende. Noget af det. Så vi har herover også nogle tårne, jeg gerne vil vise jer. Her har vi først vikingetårnet. Det kan godt være, at man skal fjerne de der, det ved jeg ikke, om det udlægger for meget af det. Så har vi så herover det her steampunk-agtigt. Det er egentlig bare forskellige materialer, der er brugt. Der er ikke så meget der. Og så til sidst har vi så det gotiske. De minder meget om hinanden, og de er også identiske, stort set. De har bare nogle andre farve-temaer, så jeg tænker, hvis jeg laver en tutorial, så kan jeg lige så godt bare sige, okay, hvis I skal lave det andet, så skal I bruge de her materialer i stedet for, og det slags. Så kan jeg også lige til sidst høre jer, om er I interesseret i, at jeg bruger sådan shaders packs mere, når jeg bygger? Det var fordi, jeg mener, jeg stoppede i sit tid, fordi det laggede for meget. Det kan også godt være, at jeg gør det nu. Men det kan godt være, at man var interesseret i det. Ja. Det var så slutningen på denne lille update, skråstrej furniture video. Jeg håber selvfølgelig, at I blev klogere på, hvordan man kan lave noget god interior. Jeg prøver ligesom også at danne mig en historie med ham her personen. Kig ud for de ting, han har. Altså ligesom danne en historie. Men det er lige meget. Så tak fordi I så med, og I må have en rigtig god dag.